sammen og velkommen til mit talkshow. Jeg hedder Laura, og i dag har vi en meget speciel gæst. Hun har et dobbelt liv. Hun er både racerkører, politibetjent og pirat. Og i dag skal vi høre om, hvordan hun takler det, og det store pres, det må være på hende. Men her er Nadia! Og tusind tak, fordi jeg måtte være med i det her program. Jeg har glædet mig rigtig meget. Vi har også glædet til at høre, hvordan dit liv er, men hvordan klarer du det svære pres sådan? Ja, det er faktisk et godt spørgsmål, fordi at, det er lidt hårdt, fordi jeg har ikke rigtig meget tid til min familie og mine venner. Så jeg skal rigtig tidligere op om morgenen, fordi at jeg også skal passe min skole. Så. Ja, men hvordan er dit privatliv? Du må jo ikke have tid til dine venner. Så er det meget tid til dem. Nej, det har jeg ikke, og jeg har heller ikke ret meget tid til min familie. Ja, det må være. Så jeg er faktisk i gang med en film. Jeg er faktisk i gang med rigtig mange ting. Så når den film er færdig, så har jeg tid til min familie og mine venner. Hvad er din plads i forhold til filmen? Hvad for en rolle har du? Rollen, det er jo det der pirat, politibetjent og go-kart. Ja. Hvor jeg er ude på en båd og sådan noget. Okay, men ja. Nu har vi et par spørgsmål fra nogle af fansene. Det første spørgsmål er fra Mette på 13 år. Hun spørger, hvorfor alle de 3 ting, du arbejder med? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Fordi da jeg var lille, der kunne jeg godt tænke mig at være, 5 år, der kunne jeg godt tænke mig at være pirat. 6 år kunne jeg godt tænke mig at være politibetjent. 7 år kunne jeg godt tænke mig at være go-kart. Ja. Så Mette, du har fået svar på det her nu. Men her kommer det andet spørgsmål, som er fra Jonas på 8 år. Hvorfor går du altid i sort tøj? Det er et godt spørgsmål, fordi jeg kan rigtig godt lide sort tøj. Men jeg går ikke kun i sort tøj, jeg går i sådan sort og andre farver. Sådan. Men for det meste går jeg i sort tøj, fordi jeg har rigtig meget sort tøj, fordi jeg kan rigtig godt lide det. Så, ja. Ja. Og her har vi det sidste spørgsmål fra Mette. Mette Louise. Og hun er, 7 år, og hun spørger, hvor har du fået dine sko? Mine sko, dem har jeg købt fra Paris. Men jeg køber dem over nettet. Må vi godt se dine sko? Ja. Det er hendes sko. Det er sådan her. Og jeg har også andre. Ja. Det. Men hvordan er din hverdag? Min hverdag, den er stressende, fordi jeg skal jo alt det der filmer, skrive og lave lektier og... Ja. Men nu har vi en video af, fordi i går var vi ude at se ens hverdag, og vi har en video med det lige nu. Så nu kan I se den. Hej og velkommen til mit andet hjem. Det er så her, jeg står og kigger på en skib og ser, om der er røver. Ja. Men hvor sover du henne? Jeg sover et andet sted end her. Okay, kan du dit andet hjem, eller? Jeg har et andet hjem end det her. Okay, men hvordan får du øje på tyvene herfra? Ved at stå sådan her, og så er det måske nogen derude. Der er vist ikke nogen lige i dag. I hvert fald lige indtil videre. Okay. Har du nogen bil, eller kun skibet her, du har? Jeg har ikke en bil, men jeg har skibet her, og så står min mand dernede, eller ikke min kæreste, men okay. Ham der styrer. Okay, styrmanden. Ja, ikke min mand. Du er også lidt for til at blive gift. Ja, det synes jeg også selv. Så, men hvordan kom du rundt med det her skib? Jamen, så styrmanden han sejler jo, og så står jeg så heroppe, og så kigger jeg. Okay. Vil du ned og sidde og have en flaske vand?
Nej tak. Okay. Så, nu skal jeg. Ja, det er så en dernede. Okay. Så må jeg venligst... Ja, så... Hey! Du der! Kan du komme her? Du der! Stop! Du der! Stop! Vil du godt komme frem med dine hænder? Hey! Du der! Om på ryggen! Hvad er det for noget? Så gå! Kan du komme her? Hvad er det, du prøver på her? Svar mig! Ikke noget! Du skal svare mig! Godt! Stå stille her! Sgu da dum du er. Kom her. Hurtigere! Kan du godt stille dig pænt? Du kan lige så godt have mig med. Jeg vil gå. Jeg har gjort noget. Hvad har jeg gjort? Du skal bare holde din kæft og stille dig op der. Gå op! Du vil godt komme her. Op! Gå op. Vil helst ikke vises. Fortæl mig, hvorfor du stak af fra politiet. Du jagtede mig jo. Så burde du stå stille. Jamen, det er lidt svært, når du jagter mig. Du kan bare sige, hvorfor du løb, og hvorfor du står stille. Jeg har gjort noget. Fortæl mig, hvad du har gjort. Jeg har gjort noget. Så løber man sgu da ikke væk fra politiet. Fortæl mig det! Jeg har gjort noget. Jeg har gjort noget. Fortæl mig det nu, ellers bliver du anholdt. Jeg har gjort noget. Klokken 21, du er anholdt. Og hvad jeg siger, så bliver jeg nødt til at tage og tage på dig. Jeg har gjort Så er hun død. Tusind tak, Pusli, fordi du har givet mig de her solbriller. Det er nemmere at opklare problemer. Hej, det her det er min hverdag. Ses.